Hvis vi skal tage udgangspunkt i denne her skolens naturkvalitet, hvordan tror I så, der bliver givet point i forhold til skolegården? Jeg tror, at der bliver givet point ud fra, hvordan biodiversiteten har mulighed for at vokse dernede, og også variation af forskellige planter og andre vækstformer. Ja, jamen okay. Altså nu kan jeg se, der kan blive givet fra 0 til 60 point. Hvad forventer du, vi har på sådan en skole her på Frederiksberg? Altså, den ligger på Frederiksberg, og selvom Frederiksberg selvfølgelig er rigtig god til at komme ind med noget natur, så tror jeg stadigvæk, at den vil ligge relativt lavt. I hvert fald i forhold til skoler ude omkring København. Jeg tror, den er på under 10. Under 10? Ja, Ja, det under tror jeg 10. godt. Nå, nu er vi kommet over til skolen. Hvad er jeres umiddelbare indtryk af biodiversiteten her? Altså, der er jo lidt variation, ikke? Ja, vi ser af planter. Men den er lidt i bund. Der er ikke så meget at se på. Men det kan også være, fordi det er vildt, det er rigtigt. Vinden gør meget. Men altså, som du siger, variation. Altså, der er mange forskellige slags træer og buske rundt omkring. Og de er sat meget pænt op sådan i midten, så det giver en meget god helhed. Især om sommeren kunne man forestille sig, at det var godt. Det kunne godt. Nu ved vi ikke, om der normalt bliver plantet blomster, men der kunne godt være nogen. Sådan. Ja, der er blomstermuligheder, der er mulighed for at sætte fugle her så op, ja. Både flagermus og fugle. Alt muligt. Nu har vi snakket lidt om, hvilke muligheder man kan have, men hvilke hindringer kan der være ved at have en skole herinde? Ja, men altså en af de første hindringer, det er jo, at vi befinder os inde i byen, så allerede der så bliver det lidt problematisk, at vi har et meget asfalteret miljø. Bare her i skolegrunden alene, så oplever vi ikke engang, at der er nogle græslige pletter eller noget som helst. Men kan man få noget glæde ud af alle de pyntebuske, der er sat op? Kan børnene også ja, få noget glæde af det? Ja, der er garanteret nogle glæder. Altså man kan inddrage både børnene og forældrene i samarbejde om at for eksempel passe bedene her, hvor man kan lave noget blomsterbed eller noget frugt og grønt eller hvad ved jeg. Okay. Men et af de store problemer er også, at der jo ikke er særlig meget plads i skolegården, ikke? Så hvis man skal til at lave et eller andet vandhul eller nogle store blomsterbede eller noget andet, så skal man, ja, så skal man tage noget af det andet, der er lavet, ikke? Frem til, at det kunne være rigtig godt at starte med at få nogle redekasser op. Der er masser af muligheder mange steder dernede. Noget urtehave dernede, det kunne give, at børnene selv kunne passe den. Man kunne lave noget projekt, man kunne lave noget fordeling, hvor de forskellige klasser kom ind over. Så altså blomsterbede, det var også meget for at prøve ligesom at få nogle insekter med ind over. Igen, børnene slipper for at skulle tage larven væk. Man kan gøre det på kortere tid. Udskiftningen af legeelementerne. Mange af elementerne nede består af jern og plastik, og selv bænkene består også af plastik. Der kunne man jo sagtens tage nogle gode naturmaterialer og bruge dem. Også for ligesom at få rykket naturen ind